Hej med dig. Har du hørt rygter om nålebinding? Det er en flere tusind år gammel teknik, som kom langt før både strik og hækling. Man kan bruge det til huer og til vanter, og det her bliver til en lækker halsedisse. Hvis du gerne vil have en rigtig god introduktion til nålebindingen, så du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Nålebindingen, som vi skal kigge på i dag, er det, der hedder en primær tekstilteknik, hvilket betyder, at man med ingen andre redskaber end nål og tråd kan lave fabrikere et stykke stof. Og nålebindingen er højst sandsynligt den allerældste måde at fremstille tekstiler på, i hvert fald som vi kender til. Nålebindingen er kendt fra rundt omkring i hele verden, men det ældste stykke nålebinding, man har fundet, det er faktisk her fra Danmark. Det er fra ca. 4.200 år før vores tidsregning, og det er fundet ved Thy-Brændvig på en stenalderboplads, som i dag ligger under vand. Omkring 1950, der lavede man en hel masse udgravninger rundt omkring i Danmark af de her gamle oldtidsbopladser og steder. Man fandt en masse rundt omkring i jorden, og på det tidspunkt var der en sej dame, der hed Margrethe Hald, som begyndte at kortlægge de her forskellige tekstilteknikker og har udviklet starten på et system til nålebindingsteknikkerne. Så hopper vi hen til omkring 1980, hvor der så er den her fyr, der hedder Egon Hansen, som synes, at teknikken skal formidles videre til sine elever, og at Margrethe Halls system godt kunne udbedres lidt. Så han udvikler så de her Hansen-notater, som de hedder, som er sådan nogle OU, OU og nogle backslash og sådan noget, som giver mening, når man begynder at dykke ned i teknikken. Men det ligner noget fra en rumstation, når man kigger på det til at starte med. Hvis du vil vide mere om det historiske aspekt af nålebinding, så kan jeg anbefale, at du smutter over til Niederwellner Nalbinding, som er en sej britisk dame, der har gjort sig rigtig meget i at fortælle om nålebindingens historie. For at kunne nålebinde, så skal du bruge nogle forskellige ting. Ikke særlig meget. Du skal bruge en nål og noget garn, faktisk. Det er det eneste. Så lad os kigge på, hvad du har af muligheder at vælge mellem der. Nålebindingsnåle findes i alle mulige forskellige kvaliteter og typer og variationer. Og ligesom med strikkepinden og hæklenåle, så vil nålens størrelse have en indflydelse på, hvor løst eller hvor fast din strik bliver. De oprindelige nåle, man har fundet, har været lavet af enten ben eller træ eller horn. Og så er der nogle få, der er fundet, som er lavet af en metalsort, men det er altså primært de her blødere materialer, som de var lavet af. Denne her, det var min allerførste nål, det er en bennål, og de er altså en lille smule skrøbelige, så jeg fik faktisk knækket min efter midt i mit første projekt. Hvis du er helt ny til nålebindingen og måske ikke har lyst til at investere i alt muligt, så kan man jo forsøge sig med de her de hedder stoppernåle af forskellige arter. Der findes både lange og tynde, så kan man lige teste det af, men de er ikke optimale, vil jeg sige. De er udmærket til et lille eksperiment. Hvis du har forelsket dig i denne her rigtig, rigtig lækre kobbernål, så kan du købe den i min webshop. Det er min rigtig seje storebror Shaping Silver, Oliver Christensen, som har smedet den i sin hjemmesmedje. Han har lige lagt en video op, som viser forløbet, hvor den bliver smedet fra et stykke restkobbermetal, og så lavet til den her rigtig fine nål. Så hvis du har adgang til en smedje, så kan du selvfølgelig følge videoen og smede din egen, men ellers som sagt, så er den tilgængelig i min webshop. Til nålebindingen skal vi jo selvfølgelig bruge noget garn, og det er helt klart sjovest at lave nålebinding i uld. Den allerførste nålebinding, man har fundet der i Thy-Brændvig, det har været noget plantefiber, men alt hvad man har fundet fra vikingetiden og fremover, det har været uldprodukter. Så hvad kan man så nålebinde med?
Man kan sådan set nålebinde med alle mulige tykkelser. Hvis man er helt ny, så kan jeg anbefale, at man starter med den her uld, som er utvundet. Den ligger alene, og så er den dejligt tyk. Der kan man hurtigt og nemt se systemet i nålebindingen, og man kommer nemt derudad. Så kan man også vælge dem, der er tvundet, selvfølgelig. Her har vi en fra Drops. Den hedder Alaska. Og den er også super lækker at nålebinde med. Hvis du hører til i reenactment-miljøet, i vikingeverdenen eller middelalder, så kan jeg selvfølgelig anbefale, at man køber de plantefarvede. De her er fra Urts Uld, og der har vi også en utvandet her, som er, den her er lidt tyndere end den grå. Og så har vi en tvundet, sådan gulliggrøn herover, som er lidt kraftigere og lidt stivere i det, end den røde tvundet. Skulle du have lyst til at tage et nålebindingskursus i virkeligheden, så kan jeg varmt anbefale min kollega Urts Uld, som hører til her på Sjælland. Hun holder både kurser i nålebinding, men også i plantefarvning, og så sælger hun også plantefarvningsgarn, hvis du vil lave nålebinding sådan helt korrekt, som man gjorde dengang i vikingetiden. Findes der forskellige nålebindingssting? Ja, der findes rigtig mange forskellige. Det går fra de helt nemme, her har vi Tybrin V-stinget, til de super mærkelige, svære, avancerede med rigtig mange loops, som typisk er fra Rusland og Finland og sådan noget. Og alle de her stingarter, de kan altså de har forskellige evner, så nogle af dem er super løse og åbne. Nogle af dem giver sig rigtig meget på alle ledere og kanter. Nogle af dem er helt utrolig massive. Det er næsten som filt, kæmpe tyk lag filt. Nogle af dem, de er rigtig smukke i deres, den måde stingene lægger sig på. Og andre af dem, de går over og kommer til at ligne et hæklesting. Så det er simpelthen bare med at prøve sig frem med de her forskellige stingtyper og se, hvad man godt kan lide. Og så skal det lige siges, at alt efter, hvad for noget garn man binder dem med, så kommer de altså til at se ret forskellige ud i deres udtryk. Når man vælger garntykkelse, så skal man tænke på, at jo tykkere garnet er, jo færre af de her forskellige lykker, de skal igennem, passer det bedst til. Og derimod, hvis det er nogle af de her sting, hvor der er rigtig mange lykker, de skal igennem, så kan det altså anbefales at vælge et tyndt, fint garn. Er du stingnørd ligesom mig, så kan jeg virkelig varmt anbefale den finske side Neulakintat. Her ligger der et kæmpe arkiv af forskellige sting, og det fede ved det er, at hun også har YouTube-videoer til hvert eneste sting, så man kan rigtig gå amok og nørde i de her forskellige variationer af nålebinding. Et par nemme sting at starte med, det er Oslo og Mammestingene. Det var dem, jeg startede med, og så kørte jeg på med dem, indtil jeg ligesom havde fanget konceptet i nålebinding. Oslo, der har vi en om tommelfingeren og en bag tommelfingeren. Mammen er en variation, så der har vi en om tommelfingeren og 2 bag tommelfingeren. Jeg tænker, vi prøver med Oslo-stingen. Fordi nålebinding er ligesom at sy, så skal vi have en garnlængde. Man kan ikke køre med en uendelig garnlængde, ligesom man kan med strik og hækling. Så derfor så skal vi have delt vores garn op, og når du er blevet lidt sejere til det, så kan du sagtens køre med 3-4 meter, men til at starte med, så er det en god idé at nøjes med en enkelt meter måske, indtil man lige har taget lidt på det, og så bygge op i længden. Og så klipper vi aldrig garnet, fordi vi skal bruge flossenderne til, når vi skal splice garnet, så derfor så bryder vi garnet. Sådan. Så har vi sådan en lækker ulden flossende her. Så putter vi vores garn i nålen. Og når jeg starter, så plejer jeg at lave en knude. Man kan gøre på forskellige måder. Jeg plejer at lave knude, og så binde mine lykker op. Og så når jeg laver knuden, så skal du have nålegarnet til at hænge nedad, så den ligger her under din tommelfinger. Og så nålebinder man simpelthen det antal lykker op. Til nogle sting, der skal man bruge
flere lykker om tommelfingeren, og til nogle sting skal man bruge rigtig mange lykker bag tommelfingeren. Så nu har jeg den ene om tommelfingeren, og så vil jeg gerne have en bag tommelfingeren også. Og når man tager stinget, så gør man selvfølgelig på forskellige måder afhængig af stinget, men en generel ting er, at man kører nålen op bag langs tommelfingerblommen, så det går under både tommelfingerlykken og nålegarnet, der ligger ned langs din tommelfinger. Og så brug dine fingre heromme til lige at holde fast, og så plejer jeg lige at klemme lidt sammen, så garnet ikke smutter. Og så trækker man igennem. Så nu har jeg så 2 lykker om tommelfingeren, og den nye lægger sig altid under den gamle. Så tager jeg den gamle af, sådan der, og fordi det er mit allerførste sting, så vil jeg gerne lige trække den her lykke lidt til, så den ikke er så stor, fordi så får vi en ret fin start. Så går jeg så igennem lykken bagved, vender nålen, så jeg kommer under langs tommelfingeren, ligesom jeg gjorde før. Sådan der, og trækker til, og så har jeg så 2 om tommelfingeren. Og skubber den gamle af. Sådan der, og så fortsætter man simpelthen bare. Og når man bliver rigtig god til det, for jeg vil sige, når man vender sig lidt til det, så finder man ud af at skubbe den der gamle af tommelfingeren med det samme. Fordi så giver det sådan en hurtig arbejdsgang. Man får ligesom, jeg trækker ligesom bare tommelfingeren tilbage med det samme, som sparer en proces. Til de sting, der har rigtig mange lykker, så kan det være lidt svært at gøre det på den måde. Så. Og så får man sådan en lang en her. Og det er det, man også kalder luftmasker. Og der skal vi så have nok til, hvad det end er, vi skal lave i omkreds. Når nu vi uundgåeligt løber tør for garn, så gør man det, at man splicer enderne. Så jeg trækker min tot ud her, min garnende, og jeg gør det samme på det nye garn, jeg har brugt af. Sådan der. Og så lægger jeg dem i håndfladen oven på hinanden. Og så skal man bruge noget væske. Der er nogen, der lige bruger en lille smule vand, men helt oprindeligt så har man brugt spyt, og der er noget med, at enzymerne i vores spyt ligesom er med til at få det til at filte bedre. Der er nogen, der tager totten der og putter i munden, så der kommer spyt på, og det synes jeg, man får lange klamme, ikke klamme, men man får pelsfiber i munden af det. Så jeg gør det, at jeg tager lidt spyt på min pegefinger og putter det ud over totten, og så ruller man. Og man skal ikke trykke til, man skal bare lade det rulle mellem fingrene. Det er simpelthen bevægelsen, der gør, at det filter, og ikke trykket. Og det kan godt betale sig lige at være lidt omhyggelig med det her. Hop. Så den bliver filtet ordentligt sammen, fordi ellers så går den bare fra hinanden igen, når vi begynder at nålebinde. Så. Og man vil jo så meget tydeligt kunne se det, hvis man skifter farve selvfølgelig. Sådan. Så kan jeg fortsætte. Når jeg har nået den længde, som jeg gerne vil have, så gør jeg det, at jeg sørger for, at den ligger helt lige. Sådan der. Den må altså ikke være snoet, fordi så får vi det, der hedder en Möbius. Sådan der. Så den er helt lige, og så vender jeg enderne sammen. Og så skal vi samle den. Så der gør jeg det, at jeg så har de her sting, der ligger oppe langs min topkant. Og det kan være en god idé at samle under 2 sting. Sådan der. Fordi så er man sikker på at få en god stabil samling. Og så tager jeg ellers stinget, som jeg gør normalt. Så. Når man fortsætter, så kan man gøre det, at man går under
et sting, eller man går under et nyt sting og et gammelt sting. Hvis man går under 2 på denne her måde, så får man sådan meget mere massivt nålebindingsresultat. Hvor hvis man kun går under et nyt, så får man et lidt mere løst og luftigt resultat. Og så kører man bare derudad. Og pas på ikke at komme igennem garnet, man skal ligesom under, så man ikke får stukket igennem. Hvis man skal øge sit antal af sting, så gør man det simpelthen ved bare at tage 2 sting i samme maske. Så nu tager jeg først det første. Sådan der. Og så i den samme, i stedet for at gå til en ny, så går jeg bare i den samme og laver mit sting, som jeg plejer. Sådan der. Så har jeg ligesom fordoblet. Hvis man derimod skal have færre masker, altså gøre det smallere, eller sting hedder det, færre sting, så går man bare under 2 samtidig, så får man ligesom bundet dem sammen, og så laver man sit sting, som man plejer. Hop. Sådan der. Og så fortsætter man. Så det er super nemt. Når du er færdig og skal lukke af, så plejer jeg at gøre det, at jeg ligesom udfaser lykkerne. Så hvis du har mange lykker, så begynd at for hver slutsting du tager, så tag en lykke mindre, enten om bag tommelfingeren eller på tommelfingeren. Nu har jeg jo kun 2, så nu nøjes jeg med at udfase de her 2, så jeg strammer. Samtidig strammer jeg også de sidste sting mere og mere. Så nu har jeg strammet den bagerste lykke godt, så nu nøjes jeg kun med at tage en lykke om tommelfingeren, sådan der. Og med noget garn, der kan det altså blive svært at få sin nålebindingsnål igennem, fordi den simpelthen bliver for stram. Det kommer lidt an på garnet og stinget og sådan noget. Så der kan man gøre det, at man tager en lille stoppernål, og så kan man komme til at lige lukke af, så det bliver sådan en lidt pænere overgang. Det vil aldrig blive sådan en kantet aflukning, ligesom det er på strik, eller man siger en usynlig lukning. Det vil altid have sådan en, I kan se her, det vil ligesom altid have sådan en kant, der ligger her. Men det er en del af charmen. Sådan der, og så plejer jeg bare at smide det om på bagsiden, og så ned i nogle af stikken der. Og så klipper man bare af. Så. Et lille tip til, når I lægger arbejdet fra jer, det er at tage den sidste lykke, I har lavet, og så lige trække den ud, så den bliver betydeligt meget længere end de andre, fordi så er man aldrig i tvivl om, hvad for en lykke det er, man skal have fat i, når man starter igen. Hvis man ikke har fået gjort det, så ligger den nemlig hernede sammen med de andre, og så kan det godt blive lidt svært at lure præcis, hvad for en det lige var. Men hvis det sker, så kan man jo lige hive i sit nålegarn, og så kan man se, det er den der sker noget med, og så kan man lige trække den ud igen. Så den er nem at få på tommelfingeren. Der er selvfølgelig også udgivet bøger om nålebinding, og det er ikke det, der er allermest af i mit bibliotek, men jeg har lidt. Jeg vil til gengæld varmt anbefale, at man går på YouTube, hvis det er for at lære stingene, fordi der kan man se dem blive taget. Man kan se selve bevægelsen i stinget, og de kan være rigtig svære at lure ud fra de tegnede vejledninger. Til gengæld er bøgerne rigtig gode, hvis man vil have inspiration til, hvad man kan bruge nålebinding til. I denne her, der får man også et rigtig godt indblik i Egon Hansen notaterne. Og i denne her gamle Margrethe Hald bog, der er der selvfølgelig en masse om de olddanske tekstiler, men også om nålebindingen. Og den kan lånes på biblioteket, den kan købes på nettet. Og det lille opstartshæfte her, det har jeg købt på Trelleborg Museet, Vikingeborg. Hvis man gerne vil læne sig op af nogle opskrifter, i stedet for at opfinde sine egne, så kan man finde dem forskellige steder.
Denne her har jeg købt på et vikingemarked, men hvis man ikke lige er i nærheden af sådan et, eller sæsonen ikke er til det, så kan man for eksempel finde opskrifter hos Urt til Uld via hendes Facebook-side, eller hos Maria Lind Helt, som har en hjemmeside, hvor man kan købe de her opskrifter som rigtig nemme PDF-filer, som ryger direkte i din mailbox, så du er klar til at nålebinde med det samme. Du kan binde en opbevaringspose med snoretræk. Denne her er filtet, så den er super tæt. Du kan binde sådan nogle her virkelig lækre vikingehalsterklæder, kan man vel kalde dem, som bliver lukket med en nål. Og her er en, der er lavet stribet. Du kan nålbinde pulsvarmere. De kan være super nemme, bare sådan et lige op og ned rør. De gule, de er filtede, de røde, de er bare lige op og ned. Og så de brune og hvide her, dem har jeg nålebundet lidt mere i form. Og så er de jo selvfølgelig stribet, så de får lidt mere effekt. Eller man kan lave sådan nogle lækre luffer her. De kræver, at man lige skruer tænkehjernen godt og grundigt på, hvis man selv vil opfinde opskriften. Så kan man nålebinde sokker af forskellige art. Her er nogle til mine små vikingestøvler, og her er nogle dejlige lange varme nogen, der går helt op til knæet, perfekte på en vinterdag. Så kan man nålebinde sig en lækker hue. Det her er noget rigtig godt varmt plantefarvet uld fra et vikingemarked. Og når man begynder at føle sig rigtig modig, så kan man kaste sig ud i at lave sådan en her et skulderslag eller en halsedisse, eller hvad man nu kalder det. Der er altså mange timers arbejde i sådan en. Hvis du gerne vil følge lidt med i vikingeuniverset samtidig med at du laver nålbindingsprojekter, så kan jeg varmt anbefale Karin Byrum, som sidder helt oppe i Norge i Viking Village oppe i Gudvangen. Og hun lægger videoer op, hvor hun viser rundt i landsbyen deroppe, men også hvor man kan komme med på et nålebindingsprojekt og nålebinde sammen med alle os andre. Hvis du er blevet nysgerrig på nålebinding, så kan jeg anbefale, at man går på Facebook og bliver medlem i en af de grupper, der er derinde. Der er en, der bare hedder Nålebinding, som er en amerikansk gruppe, og så er der en dansk gruppe, der hedder Nålebinding. Og der ligger link sammen med alt det andet, jeg har fortalt om, nede i videobeskrivelsen hernede. Og ellers så tror jeg simpelthen ikke, jeg kan finde på mere at sige i denne her omgang. Jeg tror, der er mere end rigeligt til, at du kan komme godt fra start med projektet. Så gå i gemmerne derhjemme, prøv med det du har, og se om det er noget for dig. Og ellers så er det simpelthen bare med at nålebinde derudad i vildskab. Jeg ved i hvert fald, at jeg blev totalt afhængig af det her. Og lavede nærmest ikke andet end at nålebinde i 3 måneder efter jeg gik i gang. For ja, det er vel 1,5 års tid siden. Det går hurtigt lige pludselig. Indtil vi ses næste gang, så må du have rigtig god fornøjelse og rigtig god held. Hej!